Jeg kan lige sige en helt sidste gang. Hvad? Hvem er det, taske? Overvej Mathias' taske på. Andreas. Jeg vil gerne næsten huske til forslag. Drej rundt, Andreas. Jeg filmer. Min mor ville sige, hun synes, jeg skulle have sådan nogle sko sidste år. Jeg var så lidt ligeglad med på. Jeg ved ikke, jeg har ikke gået. Nej, jeg synes ikke, de passer til mig. Jeg har dem her, så har jeg de blå, som jeg havde sidste år. Jeg har ikke råd til jeg har ikke. Hvad laver du, Andreas? Det er altså ikke særlig kønt, nej. Noget knækket. Jeg bliver nødt til at ødelægge det. Du har lige fået et hjemme på 450 kroner, du startede med at koste 450 kroner, så har jeg bare fået det, jeg brugte i et halvt år. Jeg har brugt det i 2 måneder, 3 måneder og sådan noget. Okay, hvad var det for nogle store borger? En af dem bare gå ned og bare kysse Andreas eller sådan noget. Hvad? Det ville være chokerende. Hvis hvad? Hvis jeg bare kunne have sådan Man råkker op på ham. Jeg elsker Andreas. Andreas, du skal lige prøve at stå ved siden af mig, så vi kan se, hvor høj du er i forhold til mig, eller hvor lille jeg er i forhold til dig. Okay, du skal lige filme, så jeg faktisk kan se, hvor lille jeg er. Andreas, du skal se, hvor lille jeg er. Det er så sygt ud. Prøv lige igen. Det var dejligt. Hvorfor ligger min bog her? Det var min slikpind. My lollipop. Hvor er den, Amon? Thank you. See, I should have read this book for like today. It's called De Gale. That's mean. I don't know what it means. But I should read it today, and I got like the weekend, but I forgot to read it.